Første rigtige gang, som jeg spiser her. Hej. Hej. Velkommen til First Grade Mansion. Som I kan se, så har jeg lavet et festmåltid til dem, der bor her i dag. Skål. Cheers. Vi skål. Jeg har bare smidt alt muligt på. Hvad skal man med den her pin? Det er til at skaffe en spade. Skaffe en løg. Til at skaffe en løg? Og en hvidløg! Fordi du skulle fange mig på kamera og bare sige sådan noget. Hvad? Godt være, at man lige kan have olie på. Altså... Det er faktisk vildt, at du har lært mig at spise broccoli, Edrik. Det er mega mærkeligt. Og så mener. Hvad skal vi lave i aften? Hvad vi skal lave i dag? Ja, nej. Altså, jeg synes, vi skal... Vi skal ud og lave noget. Så må bare være her. Du ved godt, Slim han helst vil være indenfor. Kan I se en film? Se en film. Se en film. Nej, hold nu op. Fucking film, mand. Jeg tager fjernsynet op i soveværelset igen. Det gør du ikke. Det gør jeg. Jo. Jeg har en idé til, at vi kan... Jeg så sådan noget... Jeg var til polterappen sammen med nogle knejde i foråret. Og der var der sådan nogle oppuselige bolde, man kom ind i alle sammen. Og så bare... Har set. Og det kunne være fucking nice. Der er sådan noget ind i det. Og Jesper, det er verdens dårligste idé. Fordi mig og Mikael, det er så ikke færre. I er sådan kæmpe aber. I muskler os, jo. Nej, jeg kunne have rødt på bare med høber. Jeg giver altså Anders ret. Jeg synes heller ikke, det er en god idé. Ligesom når man har de der sumodragter på. Så er vi alle sammen lige store, så er det meget fedt. Og... Lige vægt. Lige vægt. Ikke sjovt at være tyk. Jeg går og er det hver dag. Jeg skal lukke dem op. Bamsekylling. Det er godt se, det er ikke nogen god idé, det du vil. Nej, det er en fucking dårlig idé. Og du er fed hver dag, Jesper, det er rigtigt. Men ved I, hvad vi kunne være gode til? Prøv at forestille jer, hvis man havde de der briller, jeg havde fra det der Fortnite. Nej, det kunne være. Fordi vi er alle sammen gode til at, sådan, at drikke og være stive til os også. Så hvis vi havde så, hvis vi havde sådan nogle briller... Ja, det er du også. Lang dig. Så hvis vi havde sådan nogle, og så vi spillede hockey eller hvad? Så kan det være, at du får lov til at ramme en i nosser. Måske ed i hvad? Jeg har sgu ikke nogen nosser. Jo! Så ja, det synes jeg i hvert fald kunne være. Fuck. Ej, fuck, den er blevet sort, den her. Ej, det ligner sådan en. Prøv at se, det ligner sådan en. Mufasa. Eller en af de nej, der... Nej, den der, den der købeabe, den der døber. Ja, det er det ikke også Mufasa? Nej, det er sgu far, det er præsidenten, skulle du sige. Rafiki! Ja, Rafiki. Rafiki. Fedt, det er Rafiki. Vi får fat i sådan nogle briller, og så gør vi. Kunne det ikke være sjovt? Altså, jeg stemmer for. Stemme for. Stemme ned. Hvad? Stemme for? Nej, vi skal... Stemme. Jeg har da endnu vildere, vi skal prøve. Hvad? Du 100 gange vildere, du ville selv synes, det var fucking sygt. Er det cross noget? Nej, bro. Du har en crazy card, jo. Ja. Nu kan man altså komme ud og prøve de der Excel crazy cards. Ej, det kunne være sjovt. Det kunne være fucking sygt. Ja. Thank you.
kæft, jeg er dårlig til det her. Ja, du er. Hvad fuck har du gang i, mand? Er du fucking psykopat? Hva? Men det synes jeg, at du prøver. Ja, ja, det er så meget, jeg klarer. Så står vi også alle sammen i lige. Mm. Jeg tænker bare... Vi kan bare gøre det hele. Gør det hele? Det tager jo fucking lang tid. Må jeg ikke gerne blive hjemme? Hvad, altså, du vil go-kart, du vil ud og superbryde, du vil ud og lave tæskebold, og jeg vil helst gerne bare. Men altså, hvordan bliver vi enige? Bliver her med mig, Anders. Vi bliver hjemme og se film. Bliver hjemme og se film? Det er faktisk en god idé. Hvorfor være aktiv, altså? Ja. Hvorfor har det ikke en god idé? Desværre, Jesper, jeg tror, du er nedstemt. Er det film? Ja. Er det film? Åh, oh, vi skal se film og ikke lave en skid. Vi skal se Forbandet. Fjerde afsnit med Sasso Fibers Nina. Yeah. Die Hard 4. Free. Fedt. Nå, skål lige damer og herrer. Tusind tak, fordi I så med. Min navn er Camilla, Jes Pids, Edi, First Grade, Instagram, og get that shit. Tusind tak, fordi I så med. Og lak. Hvorfor er kameraet slukket, ikke? For kunne mærke det. Hey, Mon! Det var mærkeligt, fordi normalt, når du laver det, så plejer den at gå ud, men den kan ikke slukke. Skal jeg lave den igen? Jeg tror kun, der er en måde at slukke den på.